Vi har kommet med et pulsinterface til den serie, der hedder Synamic S110. Og den styrer man ved hjælp af pulsindgang. Og så er det jo så heldigt, at på en S7-1200, hvis man ellers vælger en med digital udgang, altså transistorudgang, så kan vi faktisk styre op til 4 servokontroller direkte via pulstog. Og man kan jo styre alting, fordi vi har i selve TIR-portalen, når man vælger sin 1200, der har vi også et motion control system, så man kan gå ind og få på en enkelt skærmbillede op, at man kan gå ind og overtage styringen af drevet, når man laver commissioning, når man sætter sig anlæg i drift, sidde og prøve at køre med det, hvor langt skal det køre, så man ved det, så man kan proppe det ind i sit PLC-program bagefter. Og det foregår altså rimelig enkelt. Der er en pulsudgang, og så er der en udgang til, om den skal køre højre eller venstre om. Og så får man en udgang tilbage fra drevet, som man sætter op på en indgang her på PLC'en, der fortæller, om der er en fejl eller ikke er en fejl. Så det er meget enkelt at lave det. Og til det har vi også lavet færdige programmer, man kan hente på nettet, hvor at man kan få det færdige PLC-program, inklusive også skærmbilleder til operatørpaneler, så man kan altså forholdsvis nemt komme i gang i et segment her, hvor at det mere og mere vinder indpas at få, kan man sige, low-end motion control systemer med ind. Og det kan 1200 altså også styre.